Da kommunerne ved kommunalreformen for nogle år siden fik til opgave at fokusere meget mere på sundhed, end det var tidligere, så var det oplagt i den nye Vejen Kommune, at vi skulle have et sundhedscenter. Derfor var vi glade ved, at regionen var med på det, så der kunne blive et godt samarbejde omkring det. Det er jo arbejde omkring genoptræning, omkring forebyggelse. Og det vi kan konstatere i dag, det er, at det lykkes rigtig godt. Vi er jo helt i front, når det gælder genoptræning. Vi er rigtig godt på vej omkring forebyggelse. Det, jeg synes, der har været spændende at følge også, det er den udvikling, den innovation, kunne man godt kalde det, der er sket, hvor man går ind og ser borgerne ikke bare som en stor masse, men netop går ind og ser de forskellige målgrupper, og så skræddersyrer nogle forskellige tilbud til dem. Er det nogle møder med børn, eller er det kronikere, eller er der andre grupper? Og det gør, at effekten bliver så meget større. Så jeg synes, vi har lykkes rigtig godt omkring genoptræning, omkring forebyggelse, sådan at den tid, når man skal i behandling, bliver betydeligt kortere. Så vi er godt vej med vores sundhedscenter, og vi er rigtig glade og stolte af det. Dengang, at vi skulle starte tandklinikken op her i Brørup, der var den politiske proces, den startede allerede i 2008. Og det er klart, som politiker, så skal man jo tænke på både kvalitet, men man skal også tænke på, hvad det koster. Så det var meget vigtigt for os, at vi fik lavet en bygning, som både personale kunne trives rigtig godt i, men også som kunne give os nogle gevinster på sigt. Og det synes jeg, vi har fået skabt her på Brørups nye tandklinik. Her på tandklinikken er der jo sket rigtig meget. Personalet er kommet rigtig godt i gang med arbejdet her, og man må sige, at de har knoklet for at bringe ventetiden ned fra 1,5 år til nu kun nogle få uger, for de flestes vedkommende i hvert fald. Og det synes jeg, de her på klinikken kan være rigtig stolte af. Et af varemærkerne her, synes jeg jo, er de 2 mobile tandklinikker, vi også har, som kører ud og servicerer eleverne, vores skoleelever på skolerne, der hvor de er, til deres første undersøgelse. Det synes jeg er en stor kvalitet, men skal man have noget lavet, skal man selvfølgelig have ind på klinikken. Det har jo gjort, at der er nogen, der har fået lidt længere til tandlæge, men vi har så sørget for, at der faktisk er en rigtig attraktiv arbejdsplads her, som rigtig mange fagligt dygtige tandlæger har lyst at søge ind til. Det gør jo, at vores borgere her i kommunen, de kan være sikre på, at de får en høj kvalitet og en god service. Og med den bygning og med de folk, vi har i den, der er det faktisk lykkes rigtig godt for os, og det kan vi være rigtig stolte af. Tandplejens kerneopgave, det er at fremme og bevare tandsundheden for børn og unge fra 0 til 18 år og for omsorgstandplejepatienterne. Vi starter med at tilbyde at komme ud i mødergrupper, når børnene selvfølgelig er helt små, men hvor de unge mødre de går hjemme og tit laver et arrangement, og der er de også af til, at de henvender sig til os. Aktivt indkalder vi børnene, når de er 18 måneder sammen med forældrene. Det indkalder vi dem til et tumlingemøde, hvor vi snakker om tandfrembrud, vi taler om tandbørstning, om sund kost og hvad man skal være opmærksom på, når man har så små børn. Vi kan også nogle gange få lov til at kigge dem i munden. Vi indkalder igen til eftersyn, når børnene de er 2,5, og de fortsætter med at gå her sammen med forældrene, til de er 2. klasse med. Vi synes, det er rigtig vigtigt, at forældrene er med. Vi har jo et budskab, vi gerne vil give dem, hvordan de fortsat kan holde børnenes tænder sunde, og vi vil også gerne vise tandbørstning, og det gør vi som regel hver gang de er. Vi har jo en mobilklinik, og den kører ud til kommunens skoler. Der ser vi dem fra 3. til 9. klasse, og der laver vi også eftersyn, forebyggelse, men også forebyggende behandlinger. Og det kan fx være fluorbehandling, tandrensning eller plastlakering. Hvis de har behov for egentlig behandling, så skal de have en tid her på klinikken. Fra 10. klasse og til de fylder 18 år, der bliver de indkaldt til klinikken her. Det vi kalder ungdomstandplejeårene, det er 16 og 17 år, de kan også gå gratis hos privat tandlæge efter eget valg. Hvis vi taler om egentlig behandling, så omfatter det jo fyldningsterapi, det kan være tandudtrækning, det kan være operationer, det kan være rodbehandling, det kan være tandregulering og lignende ting, og det laver vi her på klinikken. Vores specialtandlæge, hun har i 5. klasse, vurderer hun, hvilke af børnene der har brug for tandregulering og skal have det tilbudt. Vi regner med, at 20-30% skal have tilbudt tandregulering. Kommer man i behandling, så skal man regne med, at det varer 2 til 3 år, inden man er færdig.
Så har vi jo omsorgstandplejen, og det er jo for borgere over 18 år, som kan visiteres til ordningen. Det forholder sig sådan, at ca. 85% af det arbejde, vi udfører for omsorgspatienterne, kan gøres i eget hjem. Cirka 15% skal komme her på klinikken. Det kommer lidt an på, hvad de skal have lavet. I eget hjem, der kan vi jo lave eftersyn, vi kan lave forebyggelse, vi kan lave tandrensning, vi kan lave midlertidige fyldninger, og vi kan lave protesearbejder. Dem, der skal komme her, de cirka 15%, de har måske brug for tandudtrækning, de kan have brug for at få lavet en krone eller en rodbehandling. Og hvis protesearbejder laver vi også her. Som formand for udvalget Sundhed, Kultur og Fritid, der er det en fornøjelse at kunne præsentere Vejen Kommunes Sundhedscenter, beliggende her i Brørup. Et sundhedscenter, der primært indeholder kommunale sundhedstilbud, men hvor også både regionale og private aktører er repræsenteret. De regionale aktører er repræsenteret via en af Danmarks største veneklinikker, men også lokalpsykiatrien er til stede i huset. Og senest er der mulighed for jordmorkonsultation også kommet til. De private aktører er i Brørup Lægehus, som har været med siden starten i 2010. Og der er også kommet en privat fodterapeut til. Vejen Kommune har igennem en årrække forsøgt at skabe sammenhængende forløb for vores borgere, hvilket resulterer i, at vi her 1. januar flytter yderligere kommunale tilbud om i sundhedscentret. De kommunale tilbud, som består af kost og motion, rygestop, kurser, misbrugsrådgivning og andre former for sundhedstilbud, vil være medvirkende til, at Vejen Kommunes vision om at være en kommune i bevægelse og skabe bedst mulige rammer for vores borgere for et langt og virksomhedsfuldt liv vil gå i opfyldelse. Brørup Sundhedscenter skal være et godt sted at komme. Det skal være et sted, hvor borgeren føler, at det er rart at komme, og omgivelserne skal være gode. Og det prøver vi at imødekomme ved, at vi gør huset venligt og lyst, og prøver at indrette os sådan, så det også er et rart hus at være i. Dels for borgeren, men også for medarbejderne. Brørup Sundhedscenter består af 3 afdelinger. Der er en livsstilsafdeling, og der er sundhedsplejen, og så er der en rehabiliteringsafdeling. Og de 3 afdelinger, de skal arbejde tæt sammen. I øvrigt er her i huset jo også andre samarbejdspartnere, som er her af og til. Blandt andet er jordmødrene her. Vi har lægerne lige herinde ved siden af, og så har vi lokalpsykiatrien. Og det er meningen, at vi skal samarbejde, og at der skal være det tætte samarbejde imellem de her 3 afdelinger. Brørup Sundhedscenter er et center, hvor vi jo meget arbejder ud fra den forebyggende indsats. Sådan så blandt andet i livsstilsafdelingen, at der kommer man ind med en livsstilssygdom, og så prøver vi ligesom i samarbejde med borgeren at finde ud af, hvad er det for nogle tilbud, vi så kan tilbyde. Det er også sådan, at hvis skaden er sket, så har vi selvfølgelig også indsatser i forhold til det, og der skal vi jo igen i samarbejde med borgeren prøve at indrette os sådan, at vi kan tilbyde borgeren nogle ydelser, så de hurtigt kommer tilbage til deres daglige hverdag igen. På Brørup Sundhedscenter har vi jo selvfølgelig en fælles kerneopgave, vi skal løfte, og når jeg siger det, så betyder det, at vi alle sammen arbejder fælles om at få løftet opgaven med de kompetencer og den faglighed, vi nogle gange har. Og der er det rigtig rart med den forskellighed, der er, fordi at den er med til, at vi netop kan løse opgaven, sådan så borgeren hurtigt kommer på fode igen. I øvrigt så skal vi jo hele tiden arbejde for, at vi matcher det samfund, vi er en del af, og har de tilbud til borgerne, som der er behov for.
Sundhedsplejen i Vejen Kommune, de tilbyder en bred vifte af tilbud til børneforældre i kommunen. Det er sådan, at ved barselsbesøg og det vi kalder etableringsbesøg og 3 ugers besøg, der kommer vi altid ud til familien i deres hjem. Derefter så inviterer vi familierne herind, når barnet er 2 måneder, 4 og 6 måneder gammel. Og så når barnet er 8,5 måneder igen, så kommer vi hjem til familien igen, og så afslutter vi besøgene derhjemme. Det er jo sådan, at har man flere børn, så bliver man inviteret til at komme herind i en gruppekonsultation, når barnet er sådan 4-5 måneder gammel, hvor vi snakker rigtig meget omkring det der med at skulle starte på anden mad. Og det er forældrene også rigtig glade for. Vi har også den mulighed, at hvis forældrene ringer om morgenen mellem kl. 8 og 9, så sidder der en sundhedsplejerske ved telefonen, og så har de mulighed for at komme herind i sundhedscenteret i løbet af dagen og lige få en ekstra konsultation. Vi har også 4 skolesundhedsplejersker i kommunen, og de holder også til her i huset, når de nu ikke lige er i gang rundt på skolerne. Og her kan de så planlægge deres arbejde, og de kan holde møder, og de kan afholde gruppeforløb med skolebørn. Og blandt andet har de her i de sidste par år kørt nogle forløb med overvægtige børn, hvor de mødes her på sundhedscentret og hygger sig og laver mad sammen og snakker. Og der har vi jo også rigtig gode muligheder over i træningskøkkenet, hvor de har mulighed for at lave mad sammen. I det hele taget så har vi rigtig gode muligheder for at holde gruppeforløb her i sundhedscentret. Vi har grupper for forældre, der har fået for tidligt fødte børn. Vi har grupper for unge mødre. Vi har grupper for mødre, der har fået en fødselsreaktion efter de har født. Og vi holder også nogle temaaftener, som er mere åbne, hvor vi har forskellige temaer på. Vi oplever faktisk i det hele taget, at forældrene de er rigtig glade for at komme her i sundhedscentret. Og det der med at skulle køre i bil og sådan noget, det er moderne familier vant til, oplever vi. Vi har også lagt mærke til, at vi i højere grad oplever, at både mor og far er med til konsultationerne, og det synes vi jo er rigtig positivt. Og vi prøver at lave en rigtig god stemning også inde i besøgsrummene, hvor vi lægger op til, at det er besøg af en times varighed, hvor der er rigtig god tid til at snakke det hele igennem, og både mor og far tager aktiv del i den der børneundersøgelse, der så er. Jeg synes egentlig, det er rigtig fint. Men jeg synes også, det er dejligt, at de kommer hjem til en de første par gange der. Men altså, jeg vil sige, hvis det havde været min første gang, så havde jeg måske synes det var lidt overvældende at skulle ud af huset på den måde. Men nu her anden gang, synes jeg ikke, det er noget problem. Altså jeg synes, det er helt vildt rart, at man kan stille nogle spørgsmål, hvis man er i tvivl om noget, og især med vægt og længde og sådan noget, hvis man er i tvivl om de vokser, som de skal, og ammer de nu rigtigt og sådan noget. Så det synes jeg er helt vildt rart. Ja, så er vi tandplejen, og selvfølgelig er der noget inden nogle skader, eller slår de munden, og I bliver bekymret, så kan man altid rette henvendelse og komme til tandplejen. I forhold til tandbørstning. Hanna, skulle du lige være med? Ja. Har du fået nogle tænder, du vil vise frem? Ja. Har du lyst til en tur? Har du lyst til en tur? Har du lyst til at prøve? Se hvad du ser. Kan du se mor her? Vi kører hen. Ja, hvad sker der her? Er han glad ved at ligge på maven ellers? Ja, det begynder at blive sådan. Ja. Hvis de ikke er så vilde med at ligge på maven nu, ligesom du siger, at hun ikke er, så er bolden super, fordi der er jo lige pludselig noget luft her, hvor man kan se en masse også. Og så kommer man pludselig højere op endnu og får den der oplevelse. Og så hun er ja, men hun er da ikke engang forskrækket nu. Nej, altså det som I sagde, hun er bange for fremmede, hun tager det der meget flot. Ja, hun er jo tilpas nysgerrig. Ja. Se, hvad hun skal se, tror jeg. I rehabiliteringsafdelingen tilbyder vi hjælp til genoptræning og til vedligeholdende træning, og bestræber vi også på sammenhængende forløb. I forbindelse med, at man bliver behandlet eller undersøgt på sygehuset, kan lægen vurdere, at der er brug for genoptræning. Så udarbejder lægen en genoptræningsplan, som sendes til kommunen elektronisk. Det kan ske for eksempel i forbindelse med, at man har brækket lårbenshalsen, eller
har fået en blodprop i hjernen eller i hjertet, eller er opereret i knæet. Langt de fleste kan komme ind til sundhedscentret og træne sammen med andre på hold. Og nogle gange er det nødvendigt med individuel træning eller med træning i hjemmet. Vi starter med at sætte mål op for forløbet, og undervejs i forløbet kan det blive nødvendigt med et samarbejde med jobcentret om at vende tilbage til arbejde og skånehensyn, eller med hjemmeplejen om, hvordan man bedst hjælpes i eget hjem. Er man ude for en alvorlig sygdom og et kompliceret forløb, så kan forløbskoordinatoren hjælpe med at koordinere de forskellige indsatser. Som sagt er det ikke kun genoptræning, vi tager os af. Nogle børn de er født med et handicap, som gør, at der skal hjælp til fra en fysio- eller ergoterapeut for at udvikle en så god funktionsevne som muligt. Andre børn de har brug for at blive stimuleret lidt ekstra for at udvikle sig ligesom deres jævnaldrende. Og begge dele står børnefysioterapeuterne for. Og så griber vi. Nu må du ikke kaste den videre. Stop. Og så hopper du. Hop. Og så kaster du den. Flot. Nå, stræk armene godt ud. Ja. Og så hopper du rundt. Ja, stræk din arm godt. Og så den anden vej, Lærke. Og så den anden vej. Så lige op og give high five til aben op. Ja, godt. Drej. Og stop. Flot. Kom her til mig. Det er godt. Og en gang til. Det var godt. Og igen, kom så. Sidste gang. Og så får du lige en pause. Er du klar på en pause, der henter i rebet? Hvad? Ja. Er du klar på det? Kig op, Lærke. Kig op. Det er godt. Flot, Lærke. Højre hånd på knuden. Ja. Godt. Og så igen. Højre hånd på knuden. Flot, Lærke. Det var flot. Godt. Hvad synes du om det, Lærke? Du synes, det er hyggeligt, ikke? Du er glad for at komme i sundhedscenteret. Det er ligesom at komme til sport, ikke? Komme til en interesse. Hvad er det bedste ved at være her, Lærke? Hængekøj. Ja, du kan godt lide, når du bliver lidt dristig i nogle bevægelser, ikke også? Det er sjovt at udfordre sig. Ja. Hvad synes du, I får ud af at komme her? Altså, jeg kan jo mærke, at Lærkes funktionsniveau bliver bedre, og jeg får noget vejledning, og vi får også nogle, kan man sige, vi får jo også noget hjælp hjem til, samtidig med i, hvordan vi løser nogle udfordringer på en god måde derhjemme. Så det er både hendes funktionsniveau, men det er også, hvordan vi gør forskellige ting i hverdagen, som hjælper os. Til sidst så kan man også være handicappet som følge af en kronisk sygdom, som for eksempel sklerose, eller som følge af høj alder, og have brug for noget genoptræning, eller bare vedligeholdende træning for at forbedre funktionsevnen. Og i rigtig mange tilfælde, så er der rigtig god hjælp at hente til at motionere og være fysisk aktiv og holde sig i gang på et motionscenter, eller på kommunens aktivitetscentre, eller i de frivillige foreninger. Men nogle gange skal der også bare et mere intenst og målrettet forløb med en ergo- eller fysioterapeut til, og det står vi så også for. Hvad får du ud af at komme her i sundhedscenteret? Jeg får det ud af, at jeg bliver bedre til at gå igen. Og så bliver jeg får noget mere kondition, jeg har haft det de sidste 3-4 måneder. Hvad synes du om at komme her i sundhedscenteret? Nej, det er dejligt. Det kan jeg godt lide. Det er så dejligt uformelle toner hernede, så det passer mig fint.
Sundhedsafdelingen etablerer en livsstilsafdeling, hvor vi samler de projekter, der er i sundhedsafdelingen, og kronikerteamet under et. Kronikerteamet arbejder med træning og undervisning af borgere med kroniske sygdomme, som diabetes, kold- og hjertekarsygdomme. I livsstilsafdelingen vil vi gerne være kendte for, at vi arbejder ud for den nyeste viden på området, og vi vil også gerne være kendte for, at vi samarbejder både internt og eksternt. Eksternt vil vi samarbejde med regionen, private virksomheder og patientforeninger, og internt vil vi samarbejde med for eksempel jobcentret og socialpsykiatrien. For at kunne være opsøgende i forhold til borgerne og komme ind med en tidlig indsats i forhold til de kroniske sygdomme og livsstilssygdommene, vil vi også samarbejde med andre aktører som lokalpsykiatrien og Brørup Lægehus omkring ulighed i sundhed. Det er vigtigt for os at komme tidligt ind i forløb for at kunne gøre en forskel. Vejen Kommune tilbyder alle borgere og ansatte gratis rygestop. Og et rygestopforløb her i Brørup Sundhedscenter, det består af cirka 5 mødegange, hvor vi de 2 første gange taler rigtig meget omkring vaner og situationer omkring rygning. Så sætter vi en stopdato, og de 3 sidste gange taler vi omkring vedligeholdelse og risikosituationer. Og når den så er færdig med at bippe den her, så puster du bare stille og roligt, lige så lang tid du overhovedet kan. Og så puster du bare stille og roligt. Når du ikke har mere luft, så stopper du. Nu var der ikke mere i mig. Ja. Hvornår har du sidst røget i det? En herinde, vi kørte her. Ja, så det passer meget godt med, at den ligger lidt højt, ikke også? Ja. Og det betyder, at din krop den har sådan lidt svært ved at blive iltet lige nu. Den har ikke været ind nu. Og så må du puste. Det var godt. 12. Ej, du er bedre end mig, Pille. På Sundhedscenteret bygger vi bro til Jobcentret. I projekt Sund i Job har vi tilbud til henviste sygedagpengemodtagere og personer på jobafklaringsforløb, hvor vi tilbyder sundhed. Sammen med den enkelte finder vi ud af, hvilken sundhedsmæssig problematik vi skal arbejde med. Og er der flere sundhedsmæssige problematikker, så finder vi ud af, hvilken vi skal starte med, for rækkefølgen den er vigtig. Vi skal finde ud af, hvor succes er mest sandsynlig, og så starter vi der. Vi ved nemlig, at sundhed drypper. Er vi kommet godt i gang på et område, så har vi mod på at gøre mere godt for os selv. Når flere borgere har samme problematik, eller noget, der ligner hinanden, så laver vi hold. Som for eksempel Endorfinejagten, som træner her bag ved mig. Vi ved, at træning med pulsen op 5 gange om ugen kan bedre en depression. Derfor tilbyder vi fællestræninger 2 gange om ugen og støtte til træning yderligere 3 gange om ugen. Og vores psykolog følger processen tæt. Vi har også et mandemadlavningshold, hvor målet er at øge det praktiske kendskab til sundere kostvaner. Vi går simpelthen i køkkenet og laver sund mad sammen med mændene. Jamen her på har vi så et hold, som hedder mandemad, hvor det kun er mænd, der må være med. Det er en meget blandet baggrund, vi har. Nogle af her skal tabe sig, og andre skal simpelthen bare lære standarder og lave mad fra bunden af. Så det er en blandet gruppe mennesker, som vi laver noget fornuftigt mad med. Ja. Jeg er kommunal praksiskonsulent, og det har jeg været de sidste 4 år. Som praksiskonsulent så deltager jeg i KLU-møder, eller kommunal lægelige udvalg, hvor jeg mødes med repræsentanter fra social og ældre, jobcentret, sundhed og familie samt andre relevante afdelinger eller gæster udefra. På KLU-mødet, som finder sted 2 gange årligt, så arrangeres lægemøderne mellem Vejen Kommunes afdelinger og de praktiserende læger i kommunen. På lægemødet, som vi arrangerer, er der orienteringer om kommunale tilbud og tiltag til borgerne, om ændringer i f.eks. sociallovgivningen og andet, som også involverer de praktiserende læger på den ene eller den anden måde. Også emner af samarbejdsrelevans mellem det primære og det nære sundhedsvæsen kan diskuteres på det møde. Udover at arrangere lægemødet, så bruges KLU-mødet også til gensidig udveksling af nyt fra de enkelte deltagere, og vi søger
via dialogen mellem de forskellige aktører, at tilsammen kunne give borgerne et sundhedstilbud, hvor ressourcerne anvendes rationelt og bedst muligt.